Som vi tidligere forklarede i afsnittet om binomialt fordelt stokastisk variabel, er der en anden metode til at udregne sandsynlighedsparameteren, end at gøre brug af T-Einspire-funktionen. Den metode er en formel, der hedder k af en r gange p opløftet i r gange 1 minus p opløftet i n minus r. Og her indgår k af en r, som er binomialkoefficienten, som vi ikke har set før. Og den angiver antallet af kombinationer af r-elementer i en mængde af n-elementer. Det vil sige antallet af r-kombinationer, man er interesseret i, der kan dannes ud fra en mængde med n-elementer. Og her angiver en formel. Har vi en formel til det, der hedder n-fakultet divideret med r-fakultet gange n minus r-fakultet. Og n-fakultet betyder egentlig, at man tager og ganger et tal med et tal, der er 1 mindre, og ganger det med et tal, der er 1 mindre, og så videre, indtil man ganger med 1. Og det er angivet ved n gange n minus 1 gange n minus 2, og så videre, så videre, så videre. Så hvis n har lige med 4, så er n-fakultet lige med 4 gange 3 gange 2 gange 1. Hvis n er lige med 10, er n-fakultet lige med 10 gange 9 gange 8 og så videre, indtil man ganger med 1. N, den er antalsparameteren, og r er delmængden. Og hvis vi har en delmængde på 5, så har vi så kaldes det en 5-kombination. Det er vigtigt, at man ved, at r-elementer det er valgt uden hensyn til rækkefølgen, og at n og r det er et naturligt tal, hvor n er større eller lige med r, i og med at vi ikke kan have flere delelementer end antalsparameteren. Og så har man besluttet, at 0-fakultet det er lige med 1, hvilket medfører, at binomialkoefficienten er n,0 også er lige med 1. Hvis vi skal tage et eksempel på det, så har vi øvelse 447, hvor vi har en gymnasieklasse med 15 drenge og 13 piger, og der udtages en gruppe på 4 elever. Vi ønsker så at vide, hvor mange måder der kan udtages en gruppe af 4 elever. Og til det så sætter vi vores antalsparameter og vores delmængde ind i formlen. Og her har vi antalsparameteren på 28, i og med at vi tilsammen har 28 elever i klassen. Vores delmængde den er 4, i og med at vi i gruppen den består af 4 elever. Hvis man smider det ind, de her værdier ind, så får vi så, at der er 20.475 måder, man kan udtage en gruppe af 4 elever på. Hvis man ønsker at gøre det lidt nemmere, kan man benytte en T-Einspire-funktion for den, der hedder ncr til n,r. Og hvis vi smider den ind, så får vi det samme, altså 20.475 måder. T-Einspire-funktionen angiver altså binomialkoefficienten. Hvis vi ønsker at vide, i hvor mange af grupperne der kun er drenge i, så kan vi tage en anden antalsparameter, i og med at den består af drenge. Vi tager 15, i og med at der er 15 drenge, og det er dem vi ønsker at fokusere på. Vi har stadig vores delmængde på 4, da der sidder 4 elever i gruppen. Vi sætter det ind, og vi får så, at der er 1365 grupper, der kun består af drenge. Hvis vi i stedet vil vide, hvor mange af grupperne der er 3 drenge og 1 pige i, så fokuserer vi først på drengene. Fordi at vi ved her, at der kan vælges en 3-kombination ud af de 15 drenge og 1 pige ud af de 13 piger. Men med drengene, der gør vi ligesom tidligere, at vi har en antalskombination på 15, i og med det er drengene, vi fokuserer på. Men til gengæld har vi en delmængde på 3, i og med det er 3 af eleverne, der skal være drenge. Vi får så herved, at der er 455 af grupperne, med drengene, og med pigerne, der gør vi det samme med andre værdier. Vi har antalsparameter 13,
og delmængden på 1, i og med at vi kun ønsker, at der er en af eleverne, der skal være en pige. Og der får vi så, at binomialkoefficienten så er 13. Vi ved så, at for hver gang kombinationen af de 3 drenge er valgt, er der 13 muligheder for at vælge en pige, og derfor skal vi så have produktet af det. Produktet af de 2. Og derved så får vi så, at der er 5.915 grupper, der indeholder 3 drenge og 1 pige. Hvis vi vil vide, hvor mange af grupperne, der har samme køn, gør vi ligesom i opgave B med drengene, hvor vi har 5 drenge i gruppen af 4 elever. Men her skal vi så medregne pigerne, i og med at den sætter vi så bare, hvor antallet af piger er lige med 0. Vi får så ligesom før, at 1365 af grupperne indeholder kun drenge. Og hvis vi gør det samme med pigerne, får vi, at 715 af grupperne kun indeholder piger. Det skal vi så finde summen af, og får derved, at 2080 af grupperne indeholder samme køn. Nu kender vi så en lille smule om, hvad binomialkoefficienten betyder, og hvordan den fungerer. Derved kan vi benytte den i vores overordnede formel for sandsynlighedsparameteren, som vi nu kender.